herfra. Hej og velkommen til morfin. Morfin, det er et bedøvende middel, og det er også smertestillende. Ja. Det her, det er morfins stregformel. Og det her, det er morfins molekyleformel. Og det her nede, det er skalformlen for atomerne i morfin. Og det her, det er så en bygget udgave af stregformlen. Morfin er en molekylforbindelse, og atomerne i morfin er carbon, hydrogen, nitrogen og oxygen. Elektronnegativiteten mellem de forskellige atomer i stoffet ses hernede under. Og morfin er polært på grund af OH-bindingerne. Oktetreglen opfyldes i morfin. Det har vi vist ved at vise et lille udklip af stregformlen og vise hvordan atomerne i morfin deles om elektronerne. Som det kan ses her, har O 6 elektroner til at starte med, H har 2 og C herover har 4. For at opfylde oktetreglen vil H gerne have 2, så den låner en af O's. Så er den opfyldt, og O låner en fra H og en fra C, så er den opfyldt, og C får en dobbeltbinding her, 2 fra C, og en fra O herover og en hernede fra C. Morfin det smager bittert, og det lugter ikke af noget, og en dødelig dosis det afhænger af hvem det er der tager det. For en på 92 år, så er 20 mg måske nok, men nogen hvis man har taget det meget lang tid og er blevet vant til det, så kan man måske tåle 1000 til 2000 mg. Hvis vi skal dræbe vores lærer med morfin, så vil vi putte morfin i hendes kaffe. Dosisen den vil vi fordele på omkring 10 dage, og en dødelig dosis er omkring 200 mg, så vi vil give hende 20 mg i 10 dage. Og hvis det ikke virker, så kan vi give hende dobbelt så meget, og så skulle hun gerne dø på et tidspunkt. Det var det.